starter med at sidde i skrædderstilling og rotere kroppen først den ene vej og så den anden vej. Dernæst så strækker jeg min nakke først til den ene side, så skråt ned hele vejen rundt, til den anden side skråt ned og til den anden side. Derefter så sætter jeg mine knæpuder i mine tights. Og om på alle fire og laver kat og ko. Derefter laver jeg diagonalt stræk. For derefter at gå ned og lave nogle armbøjninger på knæ. Tilbage i barnets stilling. Gå først ud til den ene side med armene, og dernæst ud til den anden side med armene. Giv et godt skulderstræk. Løfter mig op i hundestræk og går lidt på stedet. Og derefter slutter jeg af med at rulle langsomt op og lave en solhilsen.